Hvad vil du gerne? Hej, mormor. Nicolaj skal lige lave den. Hej, mormor. Ja, hej. Kan du se, om den kører? Ja, det gør den. Gør den, hvad gjorde Farvel. Farvel. Og Amelia, Hej, Magnus. Jeg elsker, at du var her, fordi jeg savner dig så meget. Og her er pølen, som vi var på, når du var her. Den er rigtig kold lige nu. Og jeg ved ikke, hvorfor vi kom til pølen lige nu. Fordi den er rigtig kold. Her er lidt af den. Vi har trapperne. Og så har vi også nogle rigtig flotte blomster herovre. Så har vi også nogle rigtig flotte sten. En af de der sten, så har jeg fundet en diamant. Her er det rigtig koldt vand, som er det rigtig koldt. Det er så koldt, at jeg er alt for bange til at hoppe ind. Og jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre.